Hej Blokken! Malte, kan du lige fortælle, hvad der skal ske? Vi skal bage muffins. Ja. Og hvem er du på hold med? Jeg er så med Mads og Jonathan og Marius. Hvilke muffins vil I gerne lave? Det ved vi ikke. Bananmuffins. Nej, ikke bananmuffins. Chokolademuffins. Chokolademuffins. Chokoladebananmuffins. Okay. Hvad er vi i gang med? Vi er i gang med at lave hindbærmuffins, så skal der hvid chokolade i os. Eller hvad? Det er det gennem, så der ikke man tager det. Der er hvor mange af de der ting, du har fået snart. Okay, så det der skal ske nu er, at vi har den store baglyst. Og det der skal ske er, at mig, Camille, Søren og Anton er på hold sammen, og vi laver verdens bedste muffins. Ja. Marius, jeg tror ikke du spiste usund. Okay.